flyttede hertil fra en lille by uden for København, fordi vi her kunne få en bondegård, som var vores drømmebolig med en masse jord og plads omkring og en masse natur. Og samtidig kunne vores børn cykle i skole. Vi kunne blive en del af et levende samfund. Vi havde aldrig valgt Fældeballe, hvis det ikke var fordi, at der var en skole her. Vi står her i dag i nye lokaler, som skal blive til vores indkøbsfællesskab, Fældeballes indkøbsfællesskab. Og det gør vi, fordi at vi har en selvtillid og en forståelse for, at når vi sætter os noget for, så bliver det til noget. Det har vi lært ved at starte en friskole herude, og nu starter vi så også selvfølgelig et indkøbsfællesskab, og det skal nok også blive en succes, nøjagtigt ligesom friskolen blev. Jeg kunne godt tænke mig, at friskolen blev anerkendt som en aktiv medspiller for et lokalt samfund, ligesom her i Fældeballe. Hvis man ikke trives på den kommunale skole, jamen så kan man trives på friskolen og omvendt. Og det håber jeg, at der bliver lagt endnu mere vægt på i fremtiden. Det vigtigste er jo, at vi formår at arbejde sammen. At vi som byrådspolitikere ser friskolerne som et supplement til de kommunale skoler frem for at være en konkurrent. Omvendt forventer vi også af friskolerne, at de løfter deres del af det sociale ansvar. Fældeballe er jo et attraktivt område at flytte til. Der er stigende huspriser, et meget, meget lavt udbud. Alt det, der kommer til salg, det får vi solgt lynhurtigt. Det kan man jo give skolen skylden for. Fantastisk friskole i byen. Alt har du egentlig i nærheden af aktiviteter og foreningsliv. Det er en god og attraktiv ting, også for mig som præst, at der er en god skole her i Fældeballe, hvor jeg er præst. Hvis ikke der havde været det, så tror jeg nok ikke, at jeg ville have været så tiltalt af at søge embedet her. Når vi sidder i distriktsrådet og taler om udviklingen i området her, så er skolen klart centrum og har været omdrejningspunkt for meget af den udvikling, der har været i området her i de senere år. Selvom vi synes, vores lille friskole her i Fældeballe, den er helt unik, så findes der masser af friskoler rundt omkring i Danmark, som er afgørende betydning for de små lokalsamfund, men også i de større byer.